Du lytter til Fremtiden er der også i morgen af Christian Leth. Troldmanden fra Kreml af Giuliano da Empoli. Pitbull af Anne-Mette Hancock. Mit navn er Jon Lange. Med en vis grad af nøjagtighed identificerer jeg fodtrinene til at komme fra området ved den krøllede kagecafé. De tilhører en eller anden, der forsøger at bevæge sig så stille som muligt, men hvis korpus umuliggør dette. Jeg rykker et par meter til siden og tager så en række hurtige skridt tilbage mod Hurlumhej-huset. Lige der får jeg mit første glimt af den nyankomne. Den tætbyggede mand, klædt i mørkt tøj, går så forsigtigt som han kan. Han lader til at kigge efter mig fra foden af kaninen, men jeg er allerede nået hen til de beskyttende skygger fra garagen, der huser skildpaddevognene. I en kiste bevares man i god stand i mange år. Og forstå mig ret, det er fandme ikke et kønssyn. Men du kan roligt regne med, at der ligger noget, der minder om et menneske inde i den der. Han pegede med hagen på kisten, som i samme nu blev løftet fri af hullet. Den salte fjordluft og duften af grillkål fra campingpladsen ned ved stranden blev med et blandet med dybe noter af råd, og lugten fik Eloise til at træde et skridt væk. Hvad så nu? Spurgte hun. Nu får vi fragtet kisten over til retsmedicinerne, og så kigger de på indholdet. Lige siden Vadim Baranov var trådt tilbage som rådgiver for zaren, var rygterne om hans færden kun taget til. Det hænder af og til. De fleste magtmennesker har deres særlige aura fra deres stilling. Så snart de mister den, er det som om der er nogen, der trækker stikket. De taber luften og skrumper ind. Ligesom de oppustelige maskotter, man finder ved indgangen til forlystelsesparker. For ikke så længe siden blev der lavet en undersøgelse af, hvor mange danskere, der mener, at verden udvikler sig i en god retning. Kun omkring 1 ud af 10 svarede ja. Og det er egentlig ret vildt. For der er mange ting, man kan være i tvivl om. Men man behøver ikke være i tvivl om, at verden gennem det sidste århundrede er blevet et bedre sted. På næsten alle tænkelige måder. I dag lever vi længere, spiser bedre, er sundere, udkæmper færre krige, lever mere sikkert og er bedre uddannet end nogensinde før.